Hej, jeg er Pastor Jon. I dag skal vi se på spørgsmålet, hvem er Gud? Der er rigtig mange forskellige bud på, hvem Gud er. Der er øh, muslimerne, som har deres forståelse af, hvem Gud er. Hinduerne har deres øh, øh, forestillinger. Buddhisterne tænker sit. Hinduerne sit, osv. osv. Men, men hvem er den kristne Gud? Hvem er Gud i Bibelen? Hvad siger Bibelen om, hvem Gud er? Men den siger faktisk en hel del. Den siger, at Gud er en, og vi kun må dyrke den ene Gud. Den siger, at han er den eneste, som har magt til at frelse os og gribe ind i vores liv. Han er den eneste, som har skabt alt. Det vil sige, at de andre guder er, er falske guder. Gud er evig. Gud er ulemelig. Han har en uendelig magt, uendelig visdom. Han er uendeligt god. Og selvfølgelig, at Gud skaberen alt, alt kommer fra ham. Så langt ville mange ikke-kristne religioner øh, egentlig også godt kunne være med. I hvert fald de monoteistiske slags, ikke også. De vil godt kunne sige noget af det samme som det her. Så hvor er det, at Bibelens den kristne Gud adskiller sig fra de andre? Hvor er det, at han er er noget særligt? Jo, men det er han på mange. Punkt om. Men det, jeg har lyst til at fokusere særligt på i dag, det er, at den kristne Gud er en. Og han er altid kun en. Og det første bud lyder, du må ikke have andre guder end mig. Og alligevel, så er han tre. Altid tre. Tre forskellige personer. Ikke bare sådan, at han åbenbarer sig på tre, på tre forskellige måder. Ikke bare sådan, at han, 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 er sådan en slags mand, der har en krop, man har ligesom tre ansigter, og så lidt efter, hvilken side vi ser ham fra, så ser vi ham enten som helgeren, eller faderen, eller Jesus. Nej, Gud er altid en, og alligevel tre forskellige, distinktive personer. Personer, som, som, er sig selv, og alligevel er et med hinanden. De er samme væsen men tre personer. Der er nogle eksempler på det i, i, i Bibelen. Men jeg skal sige med det samme. Ordet treenighed forekommer ikke i Bibelen. Heller ikke træhed eller noget. Det nærmeste, vi kommer, det er, at Jesus for eksempel siger, at jeg og faderen er et. Ikke også? Altså den her tanke om treenigheden er helt tydeligt til stede. Men lad os prøve at se på den her treenigheds tankegang, som også er tydeligt til stede i, i, i Bibelen. Vi ser den lidt øh, forskellige steder. Lad os prøve at tage et af de helt kendte steder frem, nemlig fra missionsbefaling eller dåbsbefaling. Hver gang vi har dåb i vores kirke, så læser vi faktisk de her vers øh, fra Matteus evangeliet kapitel 28. Det er de vers, som, som Jesus siger til disciplene Kristi Himmelfart. Vi skal bare læse den enkelte af den, nemlig vers 19 i kapitel 28 i Matthæusevangeliet. evangeliet. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem, døber dem i faderens og søndens og heligåndens navn. Læg mærke til, at han knytter de her tre sammen i faderens, søndens og heligåndens navn. Han siger ikke i faderens og søndens og heligåndens navne, Altså, at vi har for eksempel faderen, som er JHVH, og så har vi sønden, som er Jesus, og så heligånden, som er talsmand, eller noget i den stil. Nej, i skal døben i faderens og søndens og helligåndens navn. Tre forskellige personer, faderens, søn og helligånden, og alligevel har de et og samme navn. De er af samme væsen. Lidt af det samme kommer også frem i den apostolske velsignelse. Det er også noget, som vi faktisk bruger i vores kirke efter prædiken. Den er taget fra Bibelen, nemlig fra fra øh, 2. Korintherbrev til Paulusbrev til Korintherne. 2. Korintherbrev, kapitel 13, vers 13, der står sådan her. Herren Jesu Kristi nåde, og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Ikke også de her tre personer, som alligevel udgør en enhed. Det er den her velsignelse, Paulus ønsker over menigheden i Korinth. Og det er et andet sted, jeg har lyst til at tage frem og det vil jeg ikke tage frem, hvis det stod alene. Det er fra den, vi kan se det i den gamle bibeloversættelse fra 1871, som er oversat efter nogle andre grundtekster, end den, som vores autoriserede fra 92 er oversat efter. Den er baseret på nogle grundtekster, som man havde i middelalderen. Det er også de samme grundtekster, som for eksempel King James Version er oversat efter, og Luthers oprindelige bibel er også oversat efter de her grundtekster. Man altså man har gået lidt fra den fordi man har fundet nogle ældre manuskripter som man mener er mere tro mod op, den oprindelige tekst. Det kan man i udgangspunktet ikke helt vide. Men man i hvert fald så så står der sådan her i øh, Bibeloversættelsen fra 1871 i 1. Johannes brev kapitel 5 vers 6 til og med vers 8. Den er den, som kom med vand og blod, Jesus Kristus. Ikke med vand alene, men med vand og blod. Og det er ånden, som vidner, at ånden er sandhed til er de er tre, som vidne. I himlen, faderen, ordet og den hellige ånd. Og disse tre er et. Og det er et, som vidner på jorden, ånden og vandet og blodet. Og disse tre forener sig til et. Sådan stod der altså i den gamle oversættelse fra 1. Johannes brev. Jeg synes, det er nogle smukke vers. Om det hører oprindeligt med til Bibelen, det gør det nok ikke. Men i hvert fald er det noget gammelt stof, vi har, som nogen har knyttet til i en bibeltekst, fordi det er helt oplagt, at det er det, det betyder. Lad os lige tage et enkelt skriftsted mere, inden vi går til nogle illustrationer. Johannes evangeliet, kapitel 15, vers 26, der siger Jesus sådan, når han skal forklare heligånden. Heligånden skal komme, ikke også? Og så siger han sådan her, når talsmanden kommer, som jeg vil sende til jer fra faderen, sandhedens ånd, som udgår fra faderen, skal han vidne om mig. De her tre udgør en enhed, men alligevel så har de lidt tre forskellige funktioner nogle gange. I hvert fald så er de tre forskellige personer. Ikke også? Faderen er i himlen. Jesus blev inkarneret og blev kød og blev menneske og tog bolig blandt os, og heligånden kom så ned til os, efter Jesus var far til himmels igen. Det var ikke faderen, der kom. Det var ikke heligånden, der blev inkarneret. Og alligevel, så er det en og samme Gud. Vi skal prøve at se på nogle illustrationer. Som, som, er opstået helt tilbage i, i, den helt gamle kirke, i oldkirken, når man prøver at forklare det her med, med uh, træenigheden og hvordan den skal forstås. Vi skal prøve at se på det. Der er to illustrationer, to billeder på træenigheden, som man brugte nogle gange, altså man stadig bruger, men som man begyndte at bruge i oldkirken, på uh, at forklare hvem Gud er og hvordan han på en eller anden måde er, er træenig. To illustrationer, de brugte mange flere, men jeg har lyst til bare at pege på to af dem, som jeg synes er en god illustration af, hvordan man kan se, at noget kan være tre, fuldstændig tre forskellige ting, og alligevel være det samme. De sagde, at det der med Gud, det er lidt ligesom, lidt ligesom solen. Solen, som er en gaskugle, ikke også? Solen, som er, er, er solen selv, der hvor det kommer fra, og så er solen også... Det lys der skinner fra den, det der oplyser alt, ikke også? Og samtidig hvad er solen mere? Sol er den varme som kommer og som vi oplever på jorden, som en dejlig forårsmorgen eller en en ikke Også de her tre ting udgør solen. Hvis vi fjerner varmen, jamen, så har vi ikke længere solen, fordi det er en del af solens identitet, at den er varm. Hvis vi fjerner varmen, så er den der ikke længere. Og på samme måde vil lyset, hvis vi fjerner lyset, så er solen der ikke længere, så er den død, så eksisterer den ikke som sol længere. Eller hvis vi fjerner selve gaskuglen, så er den da heller ikke længere. Vel? Så vi har de her tre fuldstændig forskellige egenskaber, eller hvad man kan sige, tre forskellige ting ved solen, som er vidt forskellige, og alligevel så kan de ikke eksistere uden hinanden. De hører sammen. Et billede, som de også brugte, det er ikke det, jeg skal bruge meget tid på nu, men som minder lidt om det her, det er, hvor de siger, at det her med træenheden er også lidt ligesom mennesket. Mennesket er jo også bare ét, og alligevel så er det tre. Vi er både ånd, sjæl og læme. Fjerner vi ånden, jamen, så er mennesket ikke længere. Fjerner vi sjælen er mennesket er ikke længere. Fjerner vi læmet, er mennesket er ikke længere. Sådan er det også med Gud. Han er treenig, Fader, Søn og Helligånden. En Gud og alligevel tre forskellige personer. Den anden illustration eller det andet billede, som, som, som jeg lige vil fremhæve, og som også er ret gammel. Det er sådan lidt mere et, et geometrisk øh, billede. Måske lidt mere filosofisk også, men, men jeg synes faktisk, det forklarer det meget fint. Det er nemlig trekanten. Hvor man siger, at Gud er en. Der er kun en trekant. Gud er en, og han er hellig, og han er uforanderlig, osv. Gud er en. Her har vi Gud. Uh, samtidig med det, så er Gud tre forskellige personer. Ikke den samme person, der viser sig på for tre forskellige måder, men tre forskellige personer. Han er Faderen, og han er Sønnen, og han er Helligånden. Og Helligånden er den ene Gud, og Sønnen er den ene Gud, og Faderen er den ene Gud. Samtidig med det, så er Helligånden ikke faderen. Og faderen er ikke sønnen. Og sønnen er ikke Helligånden. Der er en Gud, tre personer og samme væsen, men tre personer. Sådan fortæller Bibelen om det, og sådan forklarede den gamle kirke det også. Jørgen Sejergaard, som er sovnepræst i Karlebo Sovn på Sjælland, han, øh, han, har gjort mig opmærksom på to billeder fra Bibelen, som jeg ikke lige altså jeg har godt set, men jeg har ikke sådan rigtig tænkt på dem som billeder. Men han har gjort mig opmærksom på det, så kunne jeg se, wow, hvor er det smukt, og hvor er det fantastisk. Sådan er vores Gud. Det ene billede, det er for eksempel fra Galaterbrevet. Man kan også finde det andre steder, men lad os bare nøjes med Galaterbrevet. Galaterbrevet kapitel 4, som er den tekst, som man nogle gange kalder for Paulus' juleevangelium. Galaterbrev kapitel 4, og det er fra vers 4 til og med vers 7. Men da tidens følge kom, sendte Gud sin søn, født af en kvinde, født under loven, for hun skulle løskøbe dem, der var under loven, for at vi skulle få barnekår. Og fordi I er børn, har Gud sendt sin søns ånd i vores hjerter, og den råber, Abba, fader så er du ikke længere træl, men barn. Og er du barn, har Gud også gjort dig til arving. Hvad er det for et billede af Gud? En, hvilken illustration af Gud får vi her? Jo, Gud som vores hjem. Gud er vores hjem, der tror på ham. Hvad er det, som gør sig gældende? Jo, hvad er, hvad er der i det her hjem? Der er en far. Der er en søn. Og der er en kærlig ånd i det her hjem. Og vi er børn af det her hjem. Og derfor bliver vi aldrig hjemløse, hvis vi tror på ham. Gud er vores hjem. Og i det her hjem er der en far, en søn og en kærlig ånd. Sikke et fantastisk billede. Galaterbrød, kapitel 4, vers 4-7. Det andet billede, det er taget lidt mere fra Teologien, kan man sige, den jødiske teologi, det er nemlig Gud som vores tempel. Øhm, det kommer også frem nogle steder i Bibelen, men vi vil nøjes med et enkelt sted, nemlig Johannes' Åbenbaring, kapitel 4 og 5. Vi skal ikke læse det hele, for det bliver for langt. Men, men vi skal læse nogle få vers. Prøv at se her. Kapitel 4, vi læser fra starten. Derefter så jeg, at der var en at der var en åben dør ind til himlen, og en røst, jeg først havde hørt tale til mig, og som lød som en person, sagde, kom herop, så vil jeg vise dig, hvad der siden skal ske. Straks blev jeg grebet af ånden, og jeg så en trone stå i himlen, og en side på tronen, og han som sad på tronen, var at se til som jaspis og sarder, og der var en regnbue rundt om hans trone, at se til som smaragd. Og rundt om tronen stod 24 24 øh, troner, og på tronerne sad 24 ældste i hvide klæder og med guldkrone på hovedet. Fra tronen kom der lyn og brag og torden, og foran tronen stod der syv brændende fakler. De er Guds syv ånder. Og så springer vi lige til, til kapitel, kapitel 5. Og jeg så i højre hånd på ham, der sad på tronen, en bogrulle med skrift på indersiden og på ydersiden, forsejlet med syv sejl og jeg så en mægtig engel, som med høj røst udråbte, hvem er værdig til at åbne bogen og bryde den sejl? Men ingen i himlen eller på jorden eller under jorden kunne åbne bogen og se den. Og jeg græd meget, fordi der ikke fandtes nogen, som var værdig til at åbne bogen og se den. Men en af de ældste sagde til mig, græd ikke. For løven af Judas stamme, Davids rådskud, har sejret. Og han kan åbne bogen og den syv sejl. Og jeg så et lam stå mellem tronen og de fire levende væsner, og de ældste, det så ud som slagtet. Og det havde syv horn og syv øjne. Det er Guds syv ånder. Det er sandt, der er sandt ud over hele jorden. Og så videre. Se, her har vi den her illustration fra templet templet som, som havde en funktion i Jerusalem -templet, som var Guds ambassade på jorden, men her så vi altså ind i det himmelske tempel. Det som det i Jerusalem bare var et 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 et, et afbillede af. Ind i det himmelske tempel, hvordan ser det ud? Der sidder Gud på tronen, Guds Fader sidder på tronen. Der er én Gud i templet. Og der er et offerlam i templet. Og der er syv fakler i templet, og de udgør den samme Gud, Guds syv Guds lam, løvende jude, og Jud, senere i Åbenbaringsbogen, der bliver det helt tydeligt, at der tales om Guds trone og lammets trone, og det er den ene og samme trone, det hører sammen. Gud er vores hjem, og Gud er vores tempel. Ja, yes, der kunne selvfølgelig siges meget mere om Gud, og det kommer vi også til, men her har jeg bare lyst til at, at stanse lidt med det, ved det her omkring træenigheden. Vi ses en anden gang.